Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit herinde for Freakyville's Prison. Det her, det er episode 25, og vi har hypet rigtig, rigtig meget op omkring den her episode faktisk. Den har været rigtig lang tid i vente, og der er, jeg tror der er gået 3 uger eller sådan noget, og mig og Trierne, vi har virkelig hypet op omkring det her. Så hvad er det, der skal ske, spørger I nok? Jo, vi skal prøve at flygte igen. Og den her gang, så må vi arrangere vores plan lidt mere nøje. Wow, det var lidt for tæt på. Jeg tror egentlig bare, vi hopper ned. Så vi skal arrangere den til punkt og prikke. Der må ikke være nogen fejl i overhovedet. Altså, vi vidste jo ikke, at Mr. GameStop, han løb oven på de der vagtgange. Så det var ikke så godt, at han lige fangede os. Men vi skal altså have fundet en anden vej ud, og den er vi i gang med at planlægge. Og jeg tænker lidt, at i morgen, der er det store møde med Trierne og jeg. Og så skal vi altså have aftalt det her. Så planen er, at vi løber ned til bordet i morgen. Vi skal lige alle sammen have skrevet nogle idéer til, hvordan vi kan slippe ud. Og så må vi arrangere det sammen. Men det er i hvert fald planen, at vi arrangerer det der. Og så prøver vi simpelthen at slippe ud. Jeg tror allerede i overmorgen, så kan vi måske være frie mænd. Sådan for real. Fordi sidste gang, der holdt det jo ikke rigtigt. Men i overmorgen, der er det simpelthen, at vi prøver at slippe ud rigtigt. Og det må ikke gå galt den her gang. Freak, han har advaret os. Det er noget værre noget. Han sagde, at hvis det gentog sig, så ville vi altså miste hele vores celler. Vi ville ryge tilbage til C og... Åh nej, det ville være forfærdeligt. Så ville der i hvert fald ikke være nogen vej ud overhovedet. Så hvis det her det mislykkes, så er vi færdige. Så det er meget, meget vigtigt, at det lykkes. Og Trierne, de har sat nogle ting op her til os. Eller til mig og til dem. Og Emil, han har givet de her ting til sig selv. Han har noget protection, han har noget unbreak. Eller ja, protection på det hele. Noget blast protection på to af dem. Ja, super protection. Og en power 4 flame 1 bue. Og nogle pil og sharpness 1 sværd, som hedder Emils drømmefanger. Yes. Og jeg har fået protection 1 på det hele. Power 4, unbreaking 3, 14 pil og sharpness 1. Det er mine ting. Og så har Mikkel også protection 1 på det hele. En power 4 og en punch 2. Og så har han 14 pil og et sharpness 1 diamond sværd. Det skal vi prøve at slippe ud med. Og det bliver måske lidt problematisk. Det kommer an på, hvilken måde vi gør det på. Og det får vi at se, når vi lægger planerne lige om lidt. Jeg skal i hvert fald op i mit rum. Skal jeg have fundet min notesbog frem. Så sætter jeg mig her på sengekanten. Så skriver jeg en masse gode idéer til, hvordan jeg tænker, at vi kan slippe ud af det her fængsel. Så det vil jeg gøre. Og så ses vi rundt om bordet med Trierne i morgen aften. Drenge, jeg ved godt, I har det på samme måde. Vi må altså væk herfra. Ja, jeg er også ved at dø af kedsomhed herinde. Vi har jo prøvet alt, og vi kommer stadig ikke ud. Okay, boys, jeg ved godt, at vi vil være frie og alt det der, men jeg kan altså ikke forlade fængslet. Hvad? Hvad? Ja, det lyder måske lidt skørt, og så lige fra min side af også, men jeg kan altså ikke... Ja, jeg har mødt en. Mødt en hvad, Emil? Ja, en pige. Åh, lille Emil er blevet en stor dreng nu. Men hvorfor har du ikke sagt det før nu, Emil? Jamen, jeg var lidt bange for, hvad I ville sige til det, så jeg turde ikke rigtigt. Ej, du skal da ikke være genert. Kan vi ikke tage over og besøge hende, inden vi rejser? Ja, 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 og vi kunne også tage hende med. Ej, det kunne være vildt hyggeligt. Hvor bor hun, Emil? Ja, altså, det er ikke sikkert, at hun er hjemme, men vi kan godt tage det over. Kom med mig. Okay. Okay. Okay, drenge. Huset skulle ligge lige heroppe. Åh, ja, det gør det. Velkommen, drenge, til Jyllis hytte. Jo, tak. Ej, et flot hus. Må jeg banke på? Ja da. Det kan du godt. Jyttes træhytte, bliv væk. Okay, jeg banker på, dreng. Er I klar? Ja. Banke på. Ja, hvad er der? Hvem var det? Det lyder da ikke som en pige. Ej, rolig nu, drenge. Der må være en forklaring på det. Må vi komme ind, søde? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Der kan I bare se, dreng. Kom med mig. Jytte, der er noget, jeg rigtig gerne vil snakke med dig om. Mig og mine to drenge her, vi er ved at flygte ud af fængslet, og jeg vil spørge, om du vil med. Hvad skal jeg nu for det?
Hvad vil du have noget for det? Hvad vil du have for det? 64 diamanter! 64 diamanter? Du må være rablende skør. Kom, dreng, vi går lige ud for at snakke om det. Det tænker jeg da også. Ja, hold nu målet. Vi kommer tilbage lige om lidt, Jytte. Ja. Ja, okay. 64, vi skal overhovedet ikke betale hende. Hvad tænker I om det? Er hun virkelig så vigtig, Emil? Nej, det er som om Jytte arbejder for Freak. Tror du det? Hvorfor tror du ellers, hun boede herude? Ja, det er lidt specielt, at hun bor herude, tænker jeg. Det synes jeg også. Jeg ved ikke hvad, drenge, skal vi ikke bare smutte? Vi kan ikke bare smutte? Jamen, eller, jo, det kan vi godt, hun virker lidt rablende sindssyg op i hovedet, egentlig. Ja. 64 diamanter. Ja, og den må hun se ud på, altså. Ja. Ja, vi smutter bare, gør vi ikke? Jo, vi gør. Skal vi sige farvel? Du vil ikke lige sige farvel eller noget? Til Jytte, glem det. Nej, okay. Vi kan bare smutte så. Ja, kom, ja, kom. Godt. Okay, ved I hvad, drenge? Nu kan det være nok. Jeg vil væk herfra mere end noget andet, og jeg er træt af, at man ikke kan stole på folk, som man kunne førhen. Ja, jeg er helt enig, Emil. Jeg kan sgu godt forstå dig. Ja, altså det, hun gjorde, var sat med heller ikke i orden. Sig mig, tror hun, vi er idioter, eller hvad? Oh my god. Well, for at vi kan komme lidt videre, så er vi nødt til at have en plan. Og det er præcis det, jeg har. Kan I huske, da jeg gravede den der prank til jer? Ja, det kan du ikke også det? Jo, det kunne jeg. Jo, ja. Ser I. Lige under den, så ligger fængslets kloak. Ja, okay, hvordan ved du det? Nummer 1, der stinker af helvede til. Og nummer 2, man kan altså høre Freak stå og råbe dernede af nogle gutter, som åbenbart skal gøre rent hver aften. Så ja, det er lidt nemt at gennemskue. Jamen, det er godt nok godt regnet ud, David. Jo, tak. Nå, nu skal I så høre, hvad vi gør. Vi graver også ned til den gamle prank. Derfra kan vi kravle ind til rørene. Jeg går ud fra, at det er nogle rigtig, rigtig gamle rør, da der var noget fugtigt, da jeg lavede den der prank til jer. Så jeg går ud fra, at der er nogle huller, vi kan kravle ind ad. Derfra kender jeg ikke rigtig vejen, men jeg har hørt, der skulle være en forsvundet mand dernede, som skulle kende kloakken rigtig godt. Så vi spørger bare ham, tænker jeg. Spændende. Ved du, hvem det er? Jeg har ingen idé. Bare en random dude. Jeg er sikker på, at vi nok skal blive rigtig gode venner med ham. skal vi se at komme afsted, tænker jeg. Det er vores eneste vej ud, sådan rigtigt. Ja, yeah, let's go, drenge. Så mødes vi. Jeg tænker, vi mødes dernede om 2 minutter. Jeg skal lige på toilettet, så. Ja, yes. Du må hilse. Jo, tak. Eller, ja. Det skal jeg nok. Jeg har blokket hullet til, men det skulle meget gerne ligge lige hernede. Og lad os håbe, det ikke er brændt sammen dernede. Ja, det kunne ikke være helt godt. Wow, drenge. Prøv lige at komme hernede og kigge. Er der sket noget? Ja, det må man nok sige. Wow, det var som om det er 2 uger siden eller sådan noget. Ja, det tror jeg godt nok også. Men jeg har ingen anelse, vi har jo ikke nogen kalender til at tjekke, og her på det seneste føler jeg også bare, at tiden er fløjt forbi os. Jeg er helt enig, Mikkel. Det var som om det er 2 uger siden, vi var i B. Wow. Drenge, kom lige og se. Ja. Jeg tror, vi kan masse os igennem her og komme ud til kloakkerne. Tror du, at de er lige derovre? Det skulle jeg i hvert fald mene. Wow. Ja. Se nu bare her. Nu begynder der lige noget. Wow, det ser gammelt ud. Det er som om, der ikke har været nogen hernede i 100 år. Ja, det er godt nok for dat. Wow, og der er også bare spændende ved over det hele, og hold nu op. Wow. Og tror du, det er ham derovre, vi skal spørge om vej? Drengen, jeg fører an. Hej med dig. Hvem i alhulen helvede er I? Vi er Mikkel, Judix og Emil, og vi vil rigtig gerne ud herfra. Ja så, det har jeg også prøvet på i årvis, men jeg kommer aldrig videre. Jeg har løbet rundt hernede i 40 år, og jeg har endnu ikke fundet en udvej. Jeg begyndte at grave mig en lille tunnel, som I kan se derovre, men min ske knækkede for en uge siden, så jeg har ikke rigtig noget at grave med mere. Har du gravet det der store hul med en ske? Ja, det har jeg. Må vi grave videre her? Ja, det kan du bide dig selv i skægget på, du må. Jeg har i hvert fald ikke flere kræfter. Tusind tak. Kom, drenge. Farvel, det var hyggeligt at møde dig. Hvad hedder du, om jeg må spørge? Flemming Jørgensen, men mine venner kalder mig Flemse. Hvilke venner? Dem derovre ved lampen, selvfølgelig. Ikke også, drenge? Se selv. Nå, I må videre. Se til, hvis I kommer videre med hullet. Det skal vi nok. Tusind tak, Flemse. Josh, er det der ikke din lort? Det ligner det lidt. Er det lidt. Det? Det ligner præcis din lort. Ej, det, hey, Emil, prøv at se derovre. Hvor?
Hej, nå, kom, dreng, vi skal ud herfra. Ja. Jeg hader jer, dreng. Jeg synes, vi har gravet i evigheder, drenge. Ja, det synes jeg godt nok også. Også at dømme ud fra, at vi ikke kan se og lukke kloakken mere, så må vi altså have gravet rimelig langt. Ja, skal vi ikke prøve at grave opad egentlig? Er du sindssyg? Prøv at tænke, hvis vi graver op i et hovedkontor. Ja, men når vi er så langt væk, tænker jeg på. Ja, det er faktisk ikke en helt dårlig idé, synes jeg. Jeg er også ved at dø, og min arm kan snart heller ikke mere, drenge. Ja, okay, så lad os prøve. Det værste, der kan ske, er, at vi bliver udsat for det samme, som Brian gjorde. Hvad blev han udsat for? Har du ikke hørt det? Der kunne rygte om det i hele fængslet, at ham Brian-gutten er under tøflen af Freak. Når den historie. Jo, jeg har godt fået den fortalt, nogle andre fanger han. Det må fandme ikke være sjovt. At blive sendt helt tilbage til C og udgrave nye celler. Damn, nej tak. Vi skal ud herfra, drenge. Ja, og det kan ikke gå hurtigt nok. Kom, lad os så komme i gang med at grave opad. Ja, god idé. Jeg kan se lys, drenge. What? Bliv ved med at grave, Emil. Jamen, så hjælp mig dog. Det var også det, vi gør. Vi er fri. What? Oh my god, jeg troede aldrig nogensinde, det skulle ske for os. Sådan. Men det er jo nat. Vi bliver nok nødt til at finde et sted at sove. Jamen, kom. Jeg tror, den her sti her, den fører ind til en by. Ja, man kan vel håbe, men hold kæft, hvor er det lækkert at være ude. Ja, det er mega dejligt. Ja, jeg håber ikke, der er alt for langt til byen. Nej, jeg er ligeglad med, om vi skal gå i flere dage, fordi alt er bedre end at tilbringe flere dage ned i det stygge fængsel dernede. Ja, jeg er helt enig. Vi må hellere se at komme afsted. Yep, let's go! Dreng, der er en bygning. Ja, er det mon byen? Altså, jeg kan kun se én bygning, så det tror jeg ikke rigtigt, men tror jeg, vi kan få noget mad måske og et sted at sove? Altså, man kan vel håbe. Men der står en gut derovre, Emil. Kan du ikke prøve at gå over og spørge ham? Du er så god til den slags. Jo, det skal jeg nok. Det skal jeg nok. Ej, det kommer aldrig til at gå godt, det her. Lad os nu se. Hej med dig. Må vi få noget mad et sted at sove, homie Odalé? Hvem er I? Vi er Mikkel og Judix og Emil, og vi kommer med Fredsø. men må vi? Ja, fair nok, men jo, I kan vel godt sove her. Vi skal nok finde en lille fredelig celle til jer. Celle? Ej, jeg tror ikke, han sagde selv. Jeg tror, han mente seng. Nå, det var godt. Følg med, drenge. Kom, vi vil hellere gå med. Ja, okay. Wow, drenge, hvor er vi? Jeg tror, vi er inde i det værelse, vi fik udleveret. Ja, det er vi nok. Det er da bare en mærkelig opførsel af dem, synes jeg. Ja, jeg er helt enig. Well, jeg kan da se, at vi har mad, og vi har en seng, og vi er ikke i fængsel. Hvad mere kan vi ønske os? Ja, det er helt rigtigt, men altså, jeg er også træt. Skal vi ikke? Altså, jeg har ikke sovet i flere år, og nu har vi endelig muligheden. Ja, godnat, dreng. Godnat. Godnat. Okay, alle sammen. Det var simpelthen vores lille sketch med, at vi brød ud, og det lykkedes, som I så kunne se her. Og vi står lige nu inde på Minecraft, ikke også, drenge? Ja, yeah, ja. Yeah. Og hvad er historien bag den? Ja, det kan du jo fortælle, Emil. Jamen, efter vi vågnede op, så finder vi jo så ud af, at vi faktisk står inde på et fængselshotel, som det hedder. Ja. Yeah. Og yeah. Vi fik en celle, som I kan se rundt omkring os. Vi fik et værelse udleveret, okay. Og hvis vi kigger rundt, så kan vi se, at det faktisk er værelser, som man... som man bor i, inde på det her sådan fængselshotel. Lige præcis. Ja. Ja. Og... Nå, men ja, vi er simpelthen valgt at rykke herover i stedet for at være på Freakyville, og optage på Freakyville, og grunden til det, det er simpelthen fordi, at vi har gået og ventet på at rykke op til friheden i rigtig lang tid. Og vi har her for noget tid siden fundet ud af, at der går lidt tid, før den her friheden, den kommer. Så ja, vi tænkte, at vi ville spille noget Prison inde på Minecraft, inde på fængselshotellet, imens da der ikke er så meget at lave inde på Freakyville for os. Så, ja, nemlig. Så, lige præcis. Så det er egentlig også bare for at lave det lidt mere spændende for jer at se på os. Yes, lige præcis. Yes. For der er nemlig ikke så meget på Freakyville. Ja, at lave lige nu der står vi sådan set i C. Ja. C-hotellet. Det er det C-rank. Ja. Så ja, der er C, B og A, og vi skal selvfølgelig op til A på
en eller anden måde. Ja. Yes. Men det kan I få at se med i de næste par episoder, i hvert fald. Ja, og det er selvfølgelig også vigtigt at sige, at det vil selvfølgelig stadig være Prison. Lige præcis, det er stadig Prison. Ja, ligesom det altid har været, bare hvor det er på en anden server. Yes. Ja, og mere spændende. Mere spændende. Ja. Der er en masse andre ting, vi kan lave herinde i hvert fald. Ja. Så ja, glæd jer til de næste par episoder. Det bliver i hvert fald super hyggeligt. Ja, og så håber vi, at I vil smide et like på den her video, hvis det var, I kan lide den her slags videoer her. Ja, de her sketches her. Vi lægger i hvert fald virkelig meget arbejde i dem, så det kunne være rigtig dejligt. Det har også været rigtig sjovt at lave. Ja, det er virkelig hyggeligt. Og... det er mega hyggeligt. Ja. Men ja. Altså, det her, det er jo også en server, som I kan join, hvis I er frisk på det. Lige præcis, og der vil være IP ned i hvert fald min beskrivelse. Jeg regner også med, den ligger i jeres egen. Men, men ja, der er i hvert fald IP ned i beskrivelserne. Så I kan tjekke serveren ud, og I kan komme med ind og spille, hvis I har lyst til det. Men var det egentlig det, vi ville sige, drenge? Ja, det var det, tror jeg. Det var det. Så tusind tak, fordi at I har set med i den her episode. Husk at smide videoen et like, hvis I kunne lide de her slags sketch-videoer. Og så ses vi vel bare i en anden video. Ja. Det gør vi. Hej hej. Hej hej.